Danmark fik sunget fødselsdagssange. Det sang de, det sang de også. Og smukke billeder, det er ærligt talt rørende at se. Og det er jo altså historiske billeder, det her. Det er jo en fejring, som aldrig er foregået på den måde før. Og det er selvfølgelig en fejring, der foregår på den her specielle måde, fordi Danmark er ramt af coronakrise, og derfor må vi finde alternative måder at fejre regenten på. Og nu hopper vi hjem igen til dig, Philip. Det gik jo forrygende. Er du tilfreds? Ja, jeg er meget tilfreds, og jeg kunne faktisk høre nogen, der sang med ude på vejen her, hvor jeg sidder. Så jeg håber virkelig, at der var mange med derude, og det ser godt nok sådan ud jo. Og vi skal jo faktisk synge igen lige om et øjeblik. Hvad er det, du har i posen til os lidt senere? Jamen altså, om et øjeblik, der er det, at vi skal synge Solen er så rød, mor. Og det er jo et særligt initiativ, hvor det ikke er mig, der spiller til, men hvor det er musikere og sangere også fra hele landet, som akkompagnerer den smukke sang. Så det er jo også en måde lige at stå sammen om og lave en fælles sang, kan man sige. Ja, og Philip, det er jo en sang, du nævnte lidt før. Altså, du kan sige, de andre er jo mere sådan klassiske festlige sang. Fødselsdagen, den giver jo sig selv, selvfølgelig. Men Solen er så rød, mor, har måske også en lidt til betydning i den tid, vi er i lige nu. Jamen, det kan den i hvert fald få. Jeg var som dreng meget bange for den rev der, ved herren der går derude, og vi låser vores gang. Så der er en lille tryghed i det lille hjem, i en lille tosomhed der. Men der er også et eller andet, der lurer derude, som... og en sol, der forhåbentlig står op igen i morgen. Så jo, der er der et lille græn af alvor i den her tekst, og en meget, meget smuk melodi jo altså også. Og det er jo ikke tilfældigt, de her sange er jo ikke blevet valgt af hverken dig eller mig, Philip, eller en redaktør. Det er jo faktisk den, du skal synge, der vil. Det er nemlig rigtigt. Og jeg tror, det er et udtryk for, dels hvad tænker man, hvad er bredt, hvad kan vi synge fra den danske sangskat, som er forskelligt og har dybde og bredde nok til at passe på sådan en stor, til sådan en stor begivenhed som i dag. Og så tror jeg også, at lige netop Solen er så rød, mor, og I Danmark er født, som vi skal synge bagefter, er nogle af de sange, som løber i blodårene på os danskere, ligegyldigt om man er født i Danmark eller ej. Så jeg kunne simpelthen ikke have valgt nogle bedre sange selv. Ja. Jamen, så lad os da kaste os ud i det, fordi nu er det så blevet tid til, at vi alle sammen skal synge med på Solen er så rød, mor. Og musikken, den står Copenhagen fed for. Lad os høre, hvordan det lyder. Thank you.
det er flot. Ja, endnu en sang fra hjertet og til dronningen. Det var altså den anden af to af de fire sange, vi skal synge. Den næste sang spiller Philip Faber om et øjeblik. Men inden da, der kan vi lige nå ud til dig, Stiv Steffensen, for du står på skole i Hoptrup, hvor børn og lærere i den grad har sunget med. Der blev sunget med for altså, fuld drøm herude på legepladsen i Hoptrup. Og Mike, hvordan var det at stå og synge hjemme i dronningsstuen? Det var rigtig sjovt, og det var en rigtig god oplevelse at tale og synge direkte til dronningen. Det er noget, man ikke prøver særlig tit. Der er nok mange få mennesker, der gør det. Og nu sad folk jo rundt om i stuerne også og sang med sammen med jer. Lidt hvordan var det at vide, at hele Danmark sad og så på 3. klasse i Hoptrup, inklusive dronningen? Det var virkelig vildt. Det var virkelig vildt, synes jeg. Lidt en skør oplevelse. Vi har aftalt her, at I tre, som står her, får lov til at sende en fødselsdagshilsen direkte til mig i staten. Og hvis vi starter hos dig, Maiken, hvad vil du så gerne sige til dronningen? Stort tillykke til dig, og jeg ønsker dig den bedste fødselsdag, du nogensinde. Du danske friske strand, og en tids kæmpe kraft, strålende mæbegård og unge hæve, dig elsker jeg, Danmark min fjeld. Direkt. Lige vågnet op til det nu.